Hej og velkommen til Golderskolen. Jeg vil gerne tage med på en tur og se skolens 10 linjer. De er helt vildt fede lokaler her på Golderskolen. Og så da jeg begyndte, der var jeg lidt bange for, at jeg ikke rigtig passede ind, fordi jeg tænkte, at niveauet var ret højt for mig. Men så fandt jeg ud af, at jeg bare skulle sætte mig et mål omkring, hvad jeg gerne ville opnå, og så skulle jeg bare kæmpe for det. Og så skulle det hele nok gå, og jeg har lært utrolig meget. Og vi har nogle sindssygt dygtige lærere. Jeg har valgt danslinjen, fordi at, jeg har danset før i mit liv, og jeg vil gerne blive ved med det. Jeg synes, det er mega fedt, og så havde jeg hørt den mulighed, som er her. Det er rigtig hyggeligt at være her, og man føler sig hjemme. Vi er en familie hernede. Det tror jeg blandt andet er. Det kan jeg jo ikke sige, hvordan andre mennesker bliver lykkelige. De lever forskellige liv. Jeg har valgt medielinjen, fordi at der er en masse glade mennesker, og det er meget professionelt, det vi laver, men alligevel så er der også plads til, at man kan have det sjovt og hygge sig sammen med sine venner. Man lærer at arbejde sammen om ting og skrive manuskript og starte fra bunden af. Jeg har lært at bruge alle maskinerne på værkstedet og være selvstændig, uden at skulle spørge hele tiden. Nu er vi et sindssygt godt hold. Vi snakker alle sammen. Sister shouty, I was 40, and my 40s is like 80s. So by the time I die, I'm gonna be a baby. Det er os, der sætter scenen for de andre, og det er vi skide gode til. Sister shouty, I've been 40, and my 40s is like 80s. So by the time I die, I'm gonna be a baby.
går sådan her. Vi laver håndgun, så det går bang bang. Skyder respektet, så det går bang bang. Håndpistoler dagen lang, så det går bang bang. Tro mig homie, det går bang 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 bang. Vi laver håndgun, så det går bang bang. Skyder respektet, så det går bang bang. Håndpistoler dagen lang, så det går bang bang. Altså jeg er blevet 40.000 gange bedre til rap. 40.000 gange bedre til at skrive tekster. Begyndt at tænke rigtig meget over rimstrukturen og så videre, og mit flow og alle de her ting. Sådan, mange ting, som man ikke tænker så meget over, når man bare selv begynder at rap og ikke lige får nogle fifs af nogle erfarne rap. Skud ud til Gøjlerskolen Street Art Academy. Skud ud til Hampen Lang. Skud ud til Daniel B. Skud ud til folk, der kan rappe og producere. Skud ud til folk, der knokler, fordi de ikke kan lade være. Skud ud til folk, der rapper og siger fuck beatet. I siger I fly, men jeg sparker døren ind til cockpittet. Skud ud til folk, der holder ud og lever et liv i lort. Skud ud til hjemløse junkier på Klosterport. Skud ud til folk, hvor ungdom har ramt dem. Skud ud til grønlænderne, der på for syg i Mølleparken. Skud ud til alle venner, der er bekendte. Alle dem jeg kender, der kunne skrive mit testamente. Yeah. Okay, her på Gøjlerskolen får vi løn, og vi får mad, og det er fucking nice, man. Nej, det er også hyggeligt her med eleverne på samme tid. Og de andre kollegaer. Og, ja, og så er det jo også godt, at man kan få lidt undervisning oveni. Og vi har nogle sindssygt dygtige lærere.